Allô, tenez salon. Tak for i dag og godnat i din kebab. Walla de holla. Din mutter. Hvad det betyder? Fortæller du mig, at du ikke har din mutter? Røg, du satte. Dating kan være svært, og særligt her i ghettoen. Det her er Nur og Nurs mor. Nur kender alt til længslen efter en partner, og håber nu, at hun og hendes mamman kan være med til at finde den helt rette perle, der passer til perlepladen. Velkommen til Perlesøgersvin. Det første svin i rækken er Martin. Martin er 32 år og spiller skak i sin fritid og er kredsformand i Radikale Venstre. Et rigtigt svin. Salam, alaikum. Salam. Salam. Jeg har glædet mig meget. Jeg må også indrømme, at jeg har været en lille smule nervøs. Hvad du hedder? Jeg hedder Martin. Hvor gammel er du? Jeg er 32. Jeg synes, det går godt, Brian. Vi kommer hinanden nærmere. Og du har ingen børn? Ikke nogen, så vidt jeg ved, nej. Hvad du mener, så vidt du ikke ved? Nej, det er sådan en dansk joke. Det hvor vi siger. Men sådan, den er ikke sjov? Nej, det er ikke så sjov, faktisk. Jeg ved heller ikke, hvorfor. Jeg siger, at jeg var... Det... Undskyld? Hvad han siger? Det var flot. Det var også virkelig flot kjole. Jeg synes, det er så smukt, at I går så farverigt klædt og tørklæde og... Tak. I det hele taget. Jeg synes, det er fantastisk, at I bare står ved jer selv og tør altså pakke jer ind. Og jeg går ind for demokrati. Det gør jeg også for kvinders rettigheder. Nu, hvad interesserer du dig for? Madlavning, eller er det mere sådan noget håndarbejde? Eller hvad? Jeg interesserer mig for alt. Alt? Nu er jo en kvinde, som ikke er bange for at tage fat. Det synes jeg mangler meget hos danske kvinder, at de er bange for at sætte sig ned i en rolle. Ja. Både håndarbejder med og hvad? Hun lurer! Hun kan ikke lave mad! Hun kan ikke finde ud af det! Mamma, stop! Det er mig, der laver mad til hende! Hvorfor du lurer for ham? Jeg lurer ikke, jo. Det holder! Hvad du mener, at du er blevet ligesom de der danske piger, der går til julefrokost, der laver sex, peks, mix, og de har sex, og de laver skinkegris, og de drikker alkohol. Røg, du satan. Hvad du mener, Eskert? Fuck det, det gider jeg ikke. Det er kedeligt. Du skal være med i Paradise, hva'? Paradise Hotel? Den er slet ikke okay, Eska. Er du omskåret? Ej, mamma. Altså omskåret i tidsmænd? Det er et sjumbul. Altså, jeg har overvejet at blive omskåret. Han siger, han ikke er omskåret. Mig? Jeg kan ikke lide det. Så vi kan godt lave... Mamma. Vi kommer ind på omskæringen. Og det havde jeg også godt tænkt, vi ville. Og så kan vi ikke få børn inden for 20 år. Jeg tror, det er et eventyr, som hvis Gud vil det, så skal jeg ud på det. Altså, det synes... Martin, vil du gøre det eller ej? Altså, hvis det er noget, som I meget gerne vil have, så er jeg i hvert fald åben over for at tale om det. Det er meget godt. Og ved du hvad, Eskert? Nu vi går ud og finder den, okay? Jeg skal finde den der. Hvor er den? Hvor er den? Hvor du har lagt den? Det bukker sig i Bethlehem. Nej, i Bakkedal. Og den var gamle Danmark. Hvad sagde jeg til dig? Og det var det, jeg har set.
Vi kysser 4 gange, ikke også? Mm-hmm. Men oh my god, Eskater. Hvad er det for en service, de har her? Den er meget dårlig. Arbejder der ikke nogen her? Jeg ved det ikke. Eskert, jeg har ventet på en kaffe i en time. En time? Mm-hmm. Jeg har ventet 2 dage på at få lavet negle. Nu jeg gør det selv. 2 dage? Mm-hmm. Eskert, mig, jeg har ventet her en uge for at få lavet mit overskæg, og de har stadig ikke tid, så jeg skal gøre det mig selv. En uge? Mm-hmm. Og så jeg vil bare sige, at hvis du vælger mig, så vil jeg glæde mig meget til at pakke dig ud som en lille karamel på ægteskabsnatten. Jeg synes, det er meget, meget sexet og spændende, med sådan, når I kvinder I sådan pakker ind. Rigt, du sætter dem? Nej! Når tør at være lidt mystiske og ikke bare sådan noget, hvad hedder det, sådan noget, hvor man... Så vi vil gerne ringe til dig igen. Det er jeg virkelig glad for. Fedt. Så tak fordi du kom, og vi ringer til dig. Jamen, jeg ringer, hun har ikke dit nummer. Jeg vil også sige tak. Det er også nogle gode låder, de her. Må jeg tage den? Du må gerne tage en. Tag lige nogle med. Bare tag det hele, tag det hele. Nej, jeg skal ikke have det, endelig ikke have det. Nej, det er alt for meget. Den er okay, den er okay. Mamma, vil du have en æble? Mamma, stop. Er du sikker? Jeg er helt sikker. Der er masser, der er også kaffe. Og så er det også som om, det bliver mere virkeligt, og der kan jeg da godt mærke, at jeg begynder at få en frygt for, at der måske er nogle brødre, som gerne vil tæske mig. Det ved man jo aldrig. Hej. Hej, hej. Mamma. Hvad er det galt med dig? Hvad du mener? Hvad er det galt med dig? Hvorfor snakker så du på ham der? Vil du ikke giftes med ham? Nej, jeg vil ikke. Og vi skal ikke ringe til ham. Slut. Næste. Der er ikke noget næste. Næste. Wallah, det holder! Kan du lugte? Jeg lugter tis. Den er typisk dansker, Eskja. Mm-hmm. De kan slet ikke finde ud af det. De er dårlig service. De er så dumme. Det er beskidt. Måde, Eskja, tør. Mhm. Susu, Fatima. Der er siden kun i vinklen 10 minutter. Det er faktisk ikke okay. Arbejd. Eskja, kan du ikke sige, at jeg arbejder? Ja, Allah. Typisk danskere, de har altid så travlt. De er altid stresset. Okay? Godnat i din kebab. Goddag og velkommen til Volatapi. Tak. Jeg har været ude for vores hår. Jeg har fået lavet manicure. Jeg har fået lavet det hele. که قشنگ من قرمز پوشیده دورخت خوابه.